taxichauffør. Ja, det er godt. Vær skub nu hjemme med jer. Min mor er vognmand. Hun kender måske ikke mig, der er chauffør. Hej, Otte. Hej, Mio. Hvordan går det med din ny chauffør? Fint. Han er ikke kommet, da. Nej, vel, han er en god grund, ikke? Jeg sagde det til dig. Jeg sagde det. Anouar, gå over til bror, mand. Hvad laver du? Ingen. Hvor meget er klokken? Hej, ved du det? Jeg ved sgu ikke. Hej. Hvad er klokken? Ja, hvad er klokken? Du skulle have været hjemme for en time siden, ikke? Sagt nu af, mand. Du ved godt, mor, hun ikke kan sove, når du ikke er hjemme. Hvorfor tager du så ikke hjem? Fordi jeg er på arbejde, ikke? Vil du gerne køre taxa om natten? Nej. Vil du gerne være pakke i kioskejer? Nej. Grønhandler eller sådan et eller andet? Nej. Så tag mig nævne en lektier, mand. Lige hjemme. Tag hjem med dig. Har du kørt næsten 4.000 ind? 3.960 kroner. 3.960. Ja. Okay. Chaufføren får halvdelen, ikke? Det har ikke nogen chauffør. Selvfølgelig har du det. Du får kun en time. Okay, boss. Men lige, du skal sige pænt undskyld. Selvfølgelig, chef. Jeg gør alting for dig, chef. En time, valid. Personalproblemer? Noget, jeg ikke kan klare. Hvad fanden prøver du derovre, mand? Jeg har lige skaffet dig 5.000, ikke? Hvem er det, der er nem, mand? Slap af. Sluk for radioen. Vi har gadetur, men de rigtige gader med. Jeg skal nok lære dig den dag. Ellers tak, hvad er det? Skal vi kalde det for begynderhjælp? Jeg synes, vi skal kalde det begynderhjælp.